Oh, yeah, baby. Se bare, den mand i elskovl. Det er det, jeg har sagt hele tiden. Den mand i ellers skovl. Fordi han har gevir. Vi kan bruge hans gevir til grav. Pedus, det er Kongenia. Velkommen tilbage til endnu en mega fedt afsnit. En for skatteøen i Roblox Treasure Hunt Simulator. Hvor håber jeg, at jeg stadig bliver så fed, men min er der rigtig, rigtig god. Hvorfor skulle det ikke være det? Prøv at se, hvor meget sand vi har. Og prøv at se, hvor mange penge vi har. Hvad tror I, der skal ske med det? Hvis vi kigger herover på leaderboardet, det er dem, der fører spillet. Det er dem, der spiller rigtig, rigtig, rigtig meget Treasure Hunt Simulator. Så har Lolash, han har rigtig meget sand. Han har farmet rigtig meget sand. Hvor meget har vi farmet? Vi har farmet 25.000. Nej, det kan ikke passe. Det må være... Og det kan vi måske ikke se. Vi kan måske ikke se det. Anyways, det herovre, det er dem, der har lavet flest rebirths. Og der er en, der har lavet 220 rebirths. Og vi har ikke engang lavet vores første endnu. Er det ikke sindssygt? Jeg tror ikke, de laver andet end at spille Treasure Hunt Simulator. Det er helt vanvittigt. Og hvad er en rebirth, tænker jeg så nok. Hvad er en rebirth? En rebirth, og det er godt, det skal til at kollapse nu, fordi vi skal til at starte forfra. En rebirth er, og det gør vi ikke herinde, det gør vi her. Rebirth, når du har nok coins, og i det her tilfælde, vi skal bruge 500.000. Hov, hallo, jeg er lige ved at læse op. Vi skal bruge 500.000 til vores første rebirth. Så kan vi rebirth, så mister vi alt det, vi har gjort. Jeg tror også, vi mister alle vores penge. Mister alt. Til gengæld, så starter man forfra. Til gengæld, så er sandet mere værd. Det vil sige, det går stærkere at nå næste rebirth. Og så vil det gå stærkere og stærkere og stærkere. Men til gengæld, så tror jeg også, at rebirthen vil koste mere. Jeg ved det ikke engang. Jeg har det sådan lidt... På den ene side vil jeg gerne rebirth. Og fordi det er jo det, det spil handler om. På den anden side, så vil jeg altså ikke miste alt det, vi har gjort. Men vi er nødt til at gøre det. Vi er nødt til at rebirth, dude. Vi er nødt til at rebirth. Vi har 716.788 coins. Og det betyder, at vi kan rebirth. Og jeg tror desværre, vi har gjort det nu. Vi har gjort det nu! Vi er den eneste på serveren, der har en rebirth. Kan I se det her? Hvor er det fantastisk. Vi er den eneste, der har en rebirth. Og så kommer der dejlig musik. Rebirth musik. Og så har vi mistet alt. Vi har mistet alt nu. Så nu er det forfra. Vi har en spand. Vi har en spand. Men til gengæld så er vores sand mere værd nu. Okay. Vi har stadig vores den her, vi gav 800 Robux for. Hvilket jeg er glad for, fordi 800 Robux, det er pænt mange Robux. Og vi har stadig vores egen lille skatteø her. Så nu kan vi bare gøre sådan her. Skal lige pege rigtigt. Så kan vi bare farme sand. Og det er skønt. Det har jeg glædet mig til. Vi er nødt til lige at finde ud af, hvad den første ting koster. Vi sælger vores første sand. Se, nu fik vi 45 for 3 sand. Før der fik vi meget mindre. Jeg kan ikke huske meget. Vi fik meget mindre i hvert fald. Næste vi skal have, den koster 100. Den har vi nu. Det kommer til at gå mega stærkt der jo. Okay. Vi skal bare have. Vi fjerner lige den her og den næste sand. Så har vi det, vi skal bruge. Jeg tror faktisk, vi har det. Vi har det næsten nu. Prøv at se, hvor stærkt det går. Det går så meget stærkere end første gang, vi spillede. Vi ser. Hvad koster næste rebirth? Den koster 1 million. Den næste rebirth koster 1 million. Hop. Sådan, vi gjorde det. Okay, så laver vi det her. Allerede nu kan vi købe den næste. Var det fantastisk. Sikke en tid at være i live i. Vi kan købe den næste. Og vi skal heller ikke købe spandene nu. Så vi kommer til at blæse igennem det her. Allerede nu har vi en skovl. Hvor er det sindssygt. Hvor bliver det skønt. Okay, vi gør sådan her. Og så tror jeg escape. Og så, nej, det gjorde den ikke. Men vi gør sådan her. Så fortsætter den. Easy. Og vi skal huske at pege. Kom, Gina. Så farer du ikke farme noget. Okay, nu glemte jeg selvfølgelig at se, hvor meget vi skal bruge til næste. Lad os lige tage 20 cent. Vi farmer lige 20 sand, så kan vi sikkert købe den næste, tror jeg ikke? Jeg tror, vi kan købe den næste. Ej, jeg ved ikke helt, var det godt at rebirth, eller var det dumt? Nu starter vi helt forfra. Det var godt at rebirth. Prøv at se, vi er den eneste på serveren, der har en rebirth. Var det sindssygt? Okay, sådan. Så tager vi det op. Sælger vi vores dejlige sand. Skønt, vi har 350 penge nu. Hvad kan vi købe? Kan vi købe den næste, så? Jeg vil have den næste. Oh yeah, baby. 250, den køber vi. Og hvad koster den næste? 600. Okay. Det kan vi godt. Der er jo ikke kommet nogle nye spande. Eller nogle nye ting. Dem kan vi jo så prøve nu her. Der er kommet nogle nye nem. Dem kan vi så prøve nu. Det bliver da meget fint. Det kommer jeg til at glæde mig til. Jeg læste mig til, at der var kommet 4 nye skovle. Så må vi lige se på. Skat til Komkin. Og så var der flere, der sagde, at C4'en den var dårlig. Den skulle jeg ikke tage. Så det er godt, at vi springer C4'en over. Skat. Oh, yeah, baby. Så godt være, at vi springer C4'en over og går direkte til den næste. Eller som er den sidste egentlig. Som er det her bord. Den har vi ikke prøvet nu. Det bliver crazy. Men det skal vi i det her liv. Der skal vi have den. Det kan jeg mærke. Det bliver godt. Lad os se, lad os få
Hvor meget får vi? Nu har vi 30. Hvor meget får vi for 30? Lad os prøve at se. 30 giver 450. Okay, okay, okay. Vi mangler lige præcis det. Vi skal lige have en lille smule mere. En lille smule mere. To mere, så har vi den. Sådan der. To service. Vi har gjort det. Vi har gjort det. Vi har købt den næste. Procesus.dk. Hallo. Selv, når kom Kine til selv. Sådan. Vi har købt den næste. Procesus.dk. Er vi ikke satyst til at spille det spil? Det tror jeg også nok, vi er. Vi har gjort det. Jeg tror, vi har gjort det. Prøv at se, hvor mange penge vi har nu. Nu har vi 2429 penge. Og det betyder, at vi kan købe... Den her. Nej, den her. Woo! Vi har gjort den her. Vi har købt den her nu. Og den næste, det er så den her, den skal være i. Men prøv at se nogle af de nye, der er kommet. Lad os prøve at se, om vi kan finde. Se, riven. Den er ny. Koster 24.000. Den skal vi nok få. Easy peasy, lemon squeezy. Er der kommet flere nye? Mæh. Ah, det kan være, der er kommet nogle flere nye rygsæk. Nej. Prøv at se den her. En dobbelt skovl. 22 millioner milliarder. Og en isvaffel til 45 millioner. Det er et bord. Der bliver... Oh my god. Jeg vil ikke engang snakke om, hvad. En nuke står der. En atombombe til 1 milliard. Er der nogen, der har den? Det tror jeg ikke på. Ja, vi har en medium skovl. Der er ikke nogen, der har en atombombe til 1 milliard. Nu stopper det. Nu stopper det. Det er der ikke nogen, der har. Er der det? Nej. Okay, så... Nu dem jeg ser om. Hvor mange penge var det, vi skulle bruge til det næste? Giv mig den der. Giv mig den der. Hvordan? Okay, der er også skat her. Der er skat over det hele. Skatte. Vi skal have skatte. Okay. Ja, nu har jeg glemt, hvor mange penge vi skal have. Men vi får 15%. Vi får... skatterne. Vi får 15% lige nu. Så hver gang vi har 100 sand, så har vi 100... Eller så har vi 1500 penge. Og lige nu får vi 5 sand per gang. Nu går det pænt stærkt. Altså, præcis sådan. Nu går jeg så pænt stærkt. Men jeg... Var det 3600 måske? Jeg tror, vi skal have cirka 200 sand for at købe den næste. Lad os lige spare 200 sand sammen. Det kan vi sagtens. Plus alle de skatte, vi finder. Vi finder jo ikke, om der var en skat lige der, for eksempel. Isbys, der var squishy. Men vi er kun nede i 64 stykker lige nu. Vi skal igennem det hvide. Det er der, det virkelig begynder at ske. Og så er der flere, der har sagt, der kommer til at være noget sand under det brune sand. Eller der er noget sand under det brune sand. Og men, det skulle være rødt. Der har vi slet ikke været nu, men det kommer vi til. Det kommer vi til med vores rebirth, fordi nu laver vi boksen. Vi laver så mange penge nu. Hvis vi havde en børneopsparing, så ville der ikke være mere plads på den. Så mange penge laver vi lige nu. Altså, relativt, ikke også, fordi vi startede forfra. Så vi laver faktisk ikke så mange penge endnu. Det kommer vi til. Lige snart vi kommer op for at dynamin igen. Vi kommer til at lave kassen. Okay, så nu har vi 175, 180, 185. Giv mig lige en skat mere. Jeg kan godt bruge en skat mere. En skat. Så vil det vide. Og der var en skat. Sikke en tid at være leve i. Okay, lad os prøve at se. Så sælger vi det her. Kan vi så... Hallo? 3.000. Kan vi så ikke allerede nu købe den næste? Skovle? Kunne det ikke være fedt, hvis man kunne købe... Hvis den dyreste skovl, det var en mandiel? Det kunne det være fedt. Hvad koster den? 8.000 eller andet? Hvordan er det? Det koster meget mere. Okay, så vi skal have 300 sand mere. Det er vi slet... vi skal have 300... Jeg troede, vi... okay, vi skal have 300 sand mere. Til gengæld er vi nede i det hvide nu. Og det hvide, der... vi skal gøre det sådan, at vi lige graver ud, så vi har det hvide område her. Vi graver det hvide område ud. Det er altid været min taktik. Den bliver vi glade for. Også fordi der er også lidt skatte her gennem formentlig. Måske indtil videre har vi fundet nul skatte. Men det kunne være, der var en spil. Det kunne være spillet lige. Der var en skat der. Spillet hørte, hvad jeg sagde. Og gav os en skat. Easy peasy, lemon squeezy. Sådan er den her. Og så graver vi ned i den modsatte side, tænker jeg. Graver vi lige alt det her. Jeg spørger du ikke for skoven i hovedet, kom kid. Det er for sent nu. Vi får sand på Simba. Simba for... Åh, der er skat derovre. Okay, så jeg tænker, at vi graver ned. Her er et godt sted at grave ned, når vi har fået den her skat. Og skal vi 8.800. Hold da op. Okay, men vores sand er rimelig meget værd. Så lige så snart vi har 300 sand nu, så må vi have den, ikke? Jeg tror, 300 sand, det er nøgletallet endnu. Det skal vi have! Jeg skal have! Hvorfor har jeg det ikke endnu? Jeg føler mig snydt. Hashtag, hvor kom Kins sand hen? Okay. Vi har 3.700. Skal vi prøve at regne på det? 8.800. Jeg kan ikke. Vi får 1.500 per 100 sand. Det vil sige 200, vi skal have 400 sand cirka. Og vi har allerede halvdelen. Vi skal bare 300 sand, så er den der. Og prøv, plus skatte. Baby. Baby, nu går det stærkt. Okay, så vi skal bare lige skovle 20 gange mere her, så har vi den. Er det billede, prøv at fortælle mig? Jeg tror, det er det. Okay, nu har vi 200, vi skal have 300 sand. Hvis jeg har regnet rigtigt. Hvis jeg ikke har regnet rigtigt, så tal det ikke. Hvis jeg har regnet rigtigt, så talte det selvfølgelig. Vi er stadigvæk den... skat. Vi er stadigvæk den eneste på serveren, der har en rebirth. Jeg føler mig totalt sej nu med en rebirth.
Hej, hvor mange rebirths har I? Åh nej, jeg vil ikke høre det. I har garanteret 2.000. Jeg tænker, at den eneste, der kun har én af hele min kanal. Nej. Vi er der næsten. 270. 275. 280. 85. 90. Nu gør vi det. En mere. Åh ja, baby. Prøv at se her. Nej, det var ikke nok. Det var så tæt på. Det var så tæt på at være nok, og så var det alligevel ikke nok. Okay, men det er tæt på at være nok. Så vi skal bare lige have... det var ikke 50 sand mere. Åh, god. Okay, 12.000 penge. Nu har vi den. Easy peasy lemon squeezy. Easy peasy lemon squeezy, vi har den nu. Det er... yeah, baby, vi har den nu. Easy peasy lemon squeezy. Yes, sir. Den skal være. Og den næste koster den nette sum 24.000 kroner. Okay, nu kan vi vælge. Vælge. 24.000. Også 24.000. Men den her tager 10 sand. Den her tager 15 sand. Riven er meget bedre. Det koster det samme. Må jeg ikke forstå. Må jeg ikke helt forstå. Okay, men prøv at tage det store skov, vi har nu. Ja, vi kommer til at være tilbage til... Vi kommer til at være tilbage til brun sand i løbet af freaking no time, mand. Sådan, nu kører det bare. Åh... Musikken er helt vildt træls hernede. Musikken er helt vildt kedelig hernede. Den er totalt hyggelig op på overfladen. Og så hernede, den bare... Hvor meget sand får vi egentlig per gang her? 7 sand per gang? Alright. Okay, vi får 7 sand per gang. Vi skal have 24.000. Så skal vi have 1.000 sand. Det er 15.000. Vi skal have omkring 1.500 sand, ikke? Vi skal have omkring 1.500 sand. Okay, det tager faktisk... Det går hurtigere, end man lige skulle tro. Vi har allerede fået over 100. Vi har allerede fået over 100, bare mens jeg snakker her. Og der er en skat der også. Vi regner heller ikke skatten med. Vi skal have omkring 1.500 sand, så kan vi købe riven. Og riven er ny. Det glæder vi os altså til. Det glæder vi os til. Har I prøvet riven? Og hashtag, har I prøvet riven? Nej, vi skal stoppe med de her hashtags. Vi skal stoppe. Vi laver alt for mange hashtags her på kanalen. Hashtag, kom kin, stop med de der hashtags. Jeg forstår det ikke. Alright. 22 sand. Vi er på blok 100 nu. Vi er på blok 100 nu. Easy, sådan, blok 100. Easy peasy, lemon squeezy. Men vi skal stadig ned på blok 160 eller sådan noget, før det næste sand kommer. Og det betyder heller ikke så meget lige nu. Det betyder ikke så meget, om vi er det hvide eller brune. Det er kun skatte, der bliver mere værd dernede. Men så længe vi ikke kan tage hele blokken i én mundfuld, så tror jeg, det så betyder det ikke så meget. Det vil ikke give nogen mening at være på det brune sand lige nu. Det vil være skrald. Se, vi har allerede 300 sand. Vi er allerede en femtedel af vejen. Vi er allerede en femtedel af vejen. Det er da vanvittigt. Det er da crack. Det bliver sindssygt nu. Er I klar? Vi nærmer os. Vi mangler kun 200 sand. 200 sand. Plus vi har næsten 4.000 nu, fordi jeg har samlet skat undervejs. Så vi er så tæt på nu. På at få riven. På at få riven. Jeg kan ikke helt se, hvordan man skulle kunne grave sand med en rive. Det finder vi ud af. Det kan være, det slet ikke er til at grave sand. Det kan være, det til at finkæmme sandet fra mønter eller sådan noget. Det kan være, det er godt til at finde små skatte. Jeg ved det ikke. Den koster 24.000. Det er verdens dyreste rive. Jeg har gået ned i Silvan og købt en rive til, det ved jeg ikke, 100 kroner. Jeg gætter bare, jeg har aldrig købt en rive i mit liv. Men jeg forestiller mig, det kan gøres billigere end 24.000 bananer. Vi har næsten 1.500 nu. Jeg tænker, vi skal lige op på 1.500. Det er godt. Det er et godt rundtal. Det er et dejligt rundtal. Og så har vi den. Easy peasy lemon squeezy. Er I klar? Så er det ved at være du. Så, skat til kompi. Den vil vi gerne have. Sådan der. Easy peasy lemon squeezy. Oh yeah, baby. Vi kører. Vi er så tæt på nu. To mere. En. Vi har gjort det. Easy peasy lemon squeezy. Vi har gjort det. Hvem vil købe alt mit sand? Vil du købe alt mit sand? Vær så god. Åh, det er 24.000. Åh, jeg troede lige, det var 28.000. Jeg troede lige, jeg regnede forkert igen. Men vi har den nu. Vi kan købe den her, som er dårlig, eller den her, som er bedre. Hvad vil vi have? Jeg tror, vi tager den her, som er bedre. Oh yeah, baby. Sådan. 24.000 bananer. Vi har riven. Hvor er den dum. Man kan ikke grave med en rive. Det kan man da ikke. Kan man det? Nej. Man kan ej. Den tager 15 sand. Det vil sige, at den er dobbelt så god som den, vi havde. Mere end dobbelt så god. Og den er 50% bedre end den anden, vi kunne have købt. Kan vi lige se. Og den er meget hurtigere. Oh my god. Vi kommer til at lave kassen med den her. Vi kommer til at lave boksen. Vi kommer til at lave... Oh my god. Det går mega stærkt. Hvorfor har vi ikke en milliard sand allerede nu? Så stærkt føler jeg, det går. Okay, vi skal op. Okay. Lad os lige prøve at kigge. Hvor der var en skat. Den næste, vi skal have, det må være støvsugeren, ikke også? Er det ikke støvsugeren? Er vi ikke allerede nået til støvsugeren igen? Jesus Christ. Hold. Vi har nået til. Den koster 65.000. Den tager 20 og 1 sekund. Og den her, den tager 15 og 1 sekund. Det er lige før, man kan springe støvsugeren over og gå direkte til dynamitten.
Det er lige før. Jeg kaster den bare lige derud. Det er lige før. Der er også den her. Den er altså fed. Gigantisk skov. Den skal vi så meget. Jeg skal have en gigantisk skov. Det er stensikkert. Jeg overvejer lidt at springe støvsugeren over. Altså støvsugeren er god til, når man bare skal ned. Men så når man kommer ned, så dynamitten meget bedre. Den er meget bedre dynamitten. Så 180.000. Så skal vi bruge 10.000, 12.000 sand eller sådan noget. Oh my god. Vi skal bruge så meget sand. Vi skal bruge så meget sand. Det er helt åndssvagt. Alright. Vi gør det. Vi springer støvsugeren over. Og så går vi direkte efter. Skat til komkin. Går vi direkte efter dynamitten. Og vi er tilbage igen. Og hvor mange penge har vi nu? Og er vi nede til brun sand? Ja, til begge dele. Okay, det kan man ikke sige. Men vi har næsten 12.000 penge nu. Eller sand nu. Og det er det, vi skal bruge. Og er vi nede til brun sand? Ja, det tror jeg nok, vi er. Så alle dem, der skrev, nej, det er for dårligt, du starter forfra, komkin. Nu kommer vi aldrig videre. De tog fejl, fordi vi er tilbage til der, hvor vi startede. Næsten. Vi skal lige have dynamitten. Og den får vi lige om lidt. Fordi jeg har regnet mig frem til, at vi skal bruge lige over 12.000 sand. For at få dynamitstangen. Og det er vi tæt på nu. Plus vi har 7.000 i skattepenge. Vi har 7.000 i skattepenge. Hvor er det fantastisk. Hashtag ingen reklame for Pepsi Max. Men jeg har lige drukket Pepsi Max. Sådan. Oh yeah baby. Okay, så vi skal have 12.000. Jeg tror vi skal bruge 185.000, så vidt jeg lige kan huske. Og det er 12.333 sand. Har lige regnet ud op i hovedet. Jeg har slet ikke brugt lommeregner på telefon. Nej, det har jeg ikke. Så det er i hvert fald rigtigt. Det passer. Det har jeg ikke. Så vi har 12.000 sand nu, plus de 7.000. Så hvis vi nu siger, at vi skal bruge... Jeg tror, vi har nok nu. Vi gør det til overfladen. Så sælger vi bare lige. Bum. Og så havde vi nok penge. Med mindre, at det ikke er 185.000. Selvfølgelig. For så har vi ikke nok. Men det tror jeg, vi har. Prøv at se her. Dynamit. Los dynamitos. Hallo. Nej, der vil vi ikke have. Og vi har gjort det. Bum, isbilen skulle ikke. Vi er tilbage hvor vi startede. Vi er rebirthet, og nu er vores sand 50% mere værd. Så noget mere værd. Sådan, så skulle bare bruge den her. Og dynamitten er sådan lidt mærkelig, fordi den er helt vildt dårlig til at tage skatte med, men den er rigtig god til at tage sand med. Prøv at se hvor meget sand vi får per gang nu. 250. Og bare vent til vi 200. Jeg tror vi får mere. Okay, vi får 100 sand per dynamit lige nu. Jeg tror vi får mere. Okay, vi får 100 sand. Det væsentligt mere, end vi fik før. Så det går helt åndssvagt stærkt nu. Og ikke nok med det. Vi skal have den næste. Hvad koster den næste? Øjeblik. Ser det smart ud at gå rundt med sådan en, der er tændt? Mit bud er nej. Jeg vil anbefale, at den ikke var tændt. Det var et lille tip for Comkina. Så skovle. Og se, den næste koster. Se, hvordan var det nu? I ville ikke have købt C4'en, var ikke det, I sagde? Vi har den her. Det er den her, vi skal have, ikke? Se, den her. 150. Eller nej, hvad er det? 50 og 1 sekund. Den her 75 og et halvt sekund. Jeg ved ikke helt dynamitten. Jeg har lidt på fornemmelsen, at den kan tage for flere blokke samtidig. Men jeg er faktisk ikke sikker. Vi kan jo bare gå i gang. Jeg er faktisk ikke helt sikker, om det er sandt, at den kan tage for flere blokke samtidig. I don't even know. Men hvis vi skal bruge 250.000. Det har jeg glemt allerede nu. Var det 250.000? Så skal vi bruge 17.000 cirka. At min hovedregning siger cirka 17.000 sand. Og vi har allerede 2.000. Men vi har bare lige stået og kigget på den. Vi har allerede 2.000. Vi skal have den. Vi skal have kæmpe skolen. For ikke nok med at vi har rebirthet i dag og mistet alt vores stof. Vi ender med at være noget endnu længere end vi var før. Det er vanvittigt. Det er cray. Det er vi glæder vi os til. Jeg tror vi får mere sand. Jeg synes vi har fået mere sand før med den her dynamit. Dynamitten er sådan lidt mærkelig, fordi den rammer både, altså, det er lidt forskelligt hvad den rammer, så vi fjerner sand fra alle mulige andre steder også. Så det er svært at grave sådan lige hul ned, når man bruger dynamitten. Jeg ved det ikke helt. Og det, jeg ved ikke hvordan jeg skulle få den her op for eksempel, eller den der. Jeg ved ikke hvordan jeg skulle få den der med dynamitten. Vi fik den! Wee! Men den der ved jeg ikke hvordan vi skal få. Okay, så vi får 100 sand per gang. Ja, og den skulle tage 50 sand per gang. Det må være... Det er lige før jeg tror at den her er bedre til sand end skovlen er. Men skovlen tager 50. Men skovlen er til gengæld meget hurtigere. Jeg ved ikke, vi er nødt til at prøve det. Så lige nu skal vi have 17.000 sand cirka. Godt være lige regnet ud på telefonen. Men mit hovedregning siger 17.000 sand cirka. Ish. 17.500. Oh yeah. Baby, stor skattekiste, kom gen. Tag den nu. Jeg vil have den. Jeg vil have den. Sådan, 400 penge, og vi også gerne have den her. Vi har penge nu. Min hovedregning har gjort mig godt, og vi har... Giv mig den der skat, der sker der. Sådan, vi fik den. Surface.
Og vi kan købe den store skål nu. Vi kan købe også kendt som elgeskålen. Eller bare, vi kan købe den med de el nu, fordi det er den kæmpe skål. Det er en kæmpe skål. Vi kan købe den nu. Gigantisk skål, 250.000. Yes, sir. Okay, og den næste, det er metaldetektoren. Den ser altså også god ud. Den kunne altså også være fed. Den kunne godt være, kom, vi skal bruge den. Vi har en gigantisk skål nu. Vi har en gigantisk skål. Vi har en mand i el. Okay. Prøv at se, hvor hurtigt der. Prøv at se, hvor hurtigt der. Det kan ikke engang betale sig, tror jeg. Jeg tror altså, at det ikke engang det kan betale sig at tage skattene. Fordi vi får mere ud af at bare grave. Men mindre det er en stor skat, muligvis en lille, eller vi lander ovenpå den selvfølgelig, så får vi den alligevel. Prøv at se, hvor stærkt det går nu. Vi kommer så meget igennem det brune sand nu. Vi kommer igennem det brune sand nu. Vi skal bruge 500.000 for metaldetektoren. 500.000, det er hurtig hovedregning, lige over 31.000 sand. Og vi har allerede fået 10%. Det er så, vi får så vanvittigt meget sand. Giv mig lidt den her. Vi får så vanvittigt meget sand endnu. Det er helt cray cray. Vi har gjort det. Vi har gjort det. Vi er nået til noget nyt sand. Vi er nået til noget. Er det blot sand det her? Jeg tror det er blot sand. Vi har gjort det. Vi har gjort det. Det var med 200, blok 250. Alright, og der var meget sand er der i sådan en her. Der er 1000 sand i sådan en. Og vi skovler os bare igennem det. Vi får så meget sand nu. Vi er nede i det sorte område. Og baby. Og vi har næsten penge nok til metaldetektoren nu. Hvis der er noget vi sejrer til, så er det spillet Touchdown Simulator. Det må bare kende. Altså det må bare kende. Vi har 30.000 nu. Og der er en skat der. Hvor er det dejligt. Hvor er det dejligt tidspunkt at være liv i. Skal vi ikke bare. Vi må have penge nu, tror jeg ikke. Vi tager lige den her blok med. Okay, vi gør det nu. Vi er allerede færdige med den store skovl. Vi er allerede færdige med den mandielle skovl. Ej. Hvordan kan vi egentlig skifte farve? Kan vi skifte farve, så den bliver change color? Oh, ja, yeah, baby. Se bare, den mand i elskovl. Det er det, jeg har sagt hele tiden. Den mand i elskovl en skovl. Fordi han har gevir. Vi kan bruge en gevir til at grave med. Okay, men nu er det slut med den her. Vi skal. Nu har vi meget mand i en lysrød spand. Det er rigtig flot. Det vil vi blive glad for. Vi skal have. Nej. Oh, vi skal have en mand i metaldetektor. Oh, ja, yeah, baby. Vi har gjort det. Vi har simpelthen gjort det. Gå væk. Åh, den kører bare. Stop. Så den her skal man ikke gøre noget med. Den kører bare. Oh. Yeah. Baby. Prøv at se, hvor stærkt det går. Jeg skal. Åh, giv mig den der. Kan du ikke få den der nu? Hvad er den der? Jeg skal have den der. Kan jeg ikke få den nu? Oh god. Vi kan ikke få den der. Okay. Altså, så må man bare ikke have den. Så kan vi. Oh, så metaldetektoren, den er også kun god til sand. Og den er kun god til sand, man står ovenpå, tilsyneladende. Åh, oh, nej. Jeg vil have. Giv mig den der. Sådan, vi fik den der. Vi har gjort det. Prøv at se, hvor stærkt det går nu. Vi pløjer os bare igennem der sand. Vi skal se, hvad der er nede på bunden. Nu kan vi da komme. Kan vi ikke komme ned på bunden nu, tror jeg? Vi er allerede 15 blokke nede. Vi er lige startet. Jeg vil ned på bunden. Jeg vil have den der. Sådan. Og jeg vil også have den der. Easy peasy lemon squeezy. Det går så stærkt endnu. Lad os lige prøve at se. Stop. Den kører bare. Og vi kan selvfølgelig tage den væk. Lad os prøve at se. Hvad koster den næste? Er der overhovedet flere? Der må være flere. Okay, det er den vi har nu. 1,5 million for C4'en. Men du har den. Den her får 100 på et halvt sekund. Men C4'en får 150 på et sekund. Så den er faktisk væsentligt dårligere C4'en. Med mindre den kan et eller andet jeg ikke lige kan gennemskue. Og hvis der er noget, jeg kommer kigge af, så er det at gennemskue ting. Så det tror jeg ikke. Denne her. Den mandige. Det mandige. Hvad kalder man sådan en? Jackhammer. Et trykluftbord. 3 millioner. Det er mange penge. Kan vi overhovedet få det? Er der overhovedet så mange? The dick side is about to collapse. Nej. Det er skrald. Jeg er jo i fuld gang. Det er ikke godt. Fordi så skal vi. Helt vejen fra toppen af igen. Se nu der. Dude. Vi nærmer os 400 blokke dybde. 400 blokke. Og vi er stadigvæk i det her mørkeblå sand, som vi har været i siden. Gimme. Hallo. Gimme. Som vi har været i lige siden blok 250. Så jeg forestiller mig, der måske noget snart. Husk hvor sand vi har. Så vi har 170.000 sand. Hvor meget skal vi bruge for den næste ting af nok? Vi skal bruge den nette sum af 200.000 sand, så vi videre
til trygt lufthammerbordet ting. Vi så er videre til jackhammeren. Den glæder vi os meget til. Men jeg havde egentlig trætte med, at vi ville komme ned noget nyt sand snart. Vi har været, der har været 100 blokke. 150 blokke bliver sand nu. Hvornår kommer vi ned nyt sand? Den nye sand? Fortsætter det her sand bare for evigt, eller? Der er en stor lidt... baby! Der var en stor lille en. Den har vi ikke set før. En stor lille en. Så er lidt... Vi har været der sat i lang... Vi har været der sat i lang tid nu. Er der overhovedet noget sat... Er der overhovedet noget andet sat nede under her? Var det bare noget, I sagde? Har I snydt mig alle sammen? Har I snydt mig, da I sagde, der var rødt sand nede under? Fordi vi er i blok 408 nu. Det går pænt stærkt. 409. Der er altså ikke noget andet sand endnu. 410. Er det der sker? Nej, det var det heller ikke. Så det er jeg lidt spændt på. Men uanset hvad, så har vi næsten pengene til tryklovsbordet nu. Tror I ikke, om King kan få tryklovsbordet? Jeg kunne godt lige tænke mig... Jeg vil hele tiden gerne lige lidt længere ned. Og se, om der er nyt sand eller noget. Vi er nødt til at stoppe på et eller andet tidspunkt. Vi stopper ved 420. Jeg får noget i øjet. Udover mit øje. Vi stopper ved 420. Gimme. Sådan. Vi stopper ved 420. Og så ser vi, om det er der, det sner. Om, eller hvad der sker. Jeg ved det ikke. Kom nu. Nyt sand. Vi vil ned i rød sand. Nogen har sagt, der er rød sand. Har de snydt, Gomkin? Var det snyd, at der var rød sand? Var der? Kommer ikke til at være noget rød sand, gør der? Oh my god, vi finder ikke noget rød sand. Det var bare snyd det hele. Nu er der bare blot sand ned til, ja, ned til midten af jorden. Til jordens kerne. Den sidste. Er klar? Der er ikke noget rødt sand. Prøv at se et langt hul. Prøv at se et dybt hul, vi har fået gravet. Kom igen og gravet sådan et ordentligt hul. Men vi har næsten pengene. Prøv at se her. Vi sælger. Så har vi mangler kun 100.000. Vi er så tæt nu på at have pengene til tryklovsbordet. Og ved I hvad det ud? Hvis I godt kunne tænke mig at se... tryklovsbordet, så vis det ved at smide det her afsnit nogle likes og nogle kommentarer lige ned, fordi så laver vi bare et afsnit mere, hvor vi bruger tryklovsbordet, og så ser vi, om der var noget, om der er der rødt sand dernede, eller er der ikke rødt sand dernede. Jeg ved det ikke. Uanset hvad det er, så vil jeg bare gerne sige tusind tak, fordi I er med. Jeg håber, I vil ses i næste afsnit.